I was scoping over Kilkerry Mountain. I read the kennel fathom and the spotty heels counting. I ringed and used me rapier and I ringed and used me pistol to stand and deliver, for you were the bold deceiver. Buster ring da ba doo da ba da. Thank for the daddy o. Ja, og hvad så? Så skal du have en chat rum, ikke? Ja. Ikke for meget, men. Jamen, det bliver godt. Og hvad så? Og så skal der flødeskum. Ja. Og så skal der mandler. Og så skal der... Og så skal der... Mandler og chokolade, siger de. Det er jeg nu aldrig brugt. Wow! Skal du ikke sætte ild i... Det er en fornøjelse. Jo, det skal man vist godt nok. Det kan ikke brænde her. Jørgen, det går simpelthen for langt. Kom nu, Jørgen! Han var en fedt blød fra Frenkie, men han var lige et bedre. Nå, det er til dig selv, du laver. Ja, det laver. Hvad er det? Nikolaj! Hvad? Vil du finde en? Jamen, det er til dig selv. Nej, det er lidt.